Er du også indehaver af et CineMate lydsystem til hjemmebiografen, så er du måske rendt ind i problemer med lyden. Nogle gange kan der komme et problem, og receiveren den fungerer ikke længere. Jeg vil her i denne her video vise, hvordan man kan løse det her problem. Det er meget vigtigt, at man går stille og roligt til værks, for det er meget delikate komponenter, der sidder på det her printplade, som den er bygget op af. Selvfølgelig skal man allerførst kontrollere, er der strøm på batterierne på sin fjernbetjening, inden man kommer så vidt til at skille systemet ad. Men bare rolig, gør du tingene på den rigtige måde, behøver du ikke at bekymre dig. En infrarød komponent, som den der sidder her i, den er faktisk ikke ret dyr, sammenlignet med et helt kabel, som koster op til 1200 kroner fra nydag. Men du går stille til værks. På selve controllerboksen, der sidder der nogle skruer. Det er på bunden. Først fjerner man gummiunderlaget her. Og nede under gummiunderlaget, der sidder der fire skruer. De skal afmonteres. Når det er gjort, så kan man med hænderne lige så stille tage komponenterne fra hinanden, og her vil den så stå med printpladen. Nu kan man så se, hvor problemet det ligger, og det er den her infrarøde komponent, der sidder her. Den løjer vi lige så stille af, skal være meget forsigtig, og skifter den ud med den nyindkøbte, og løjer den fast. Nu er det så bare at samle den igen, og prøve den af. Virker systemet ikke, efter man har gjort det, behøver du ikke at give op. Der er stadigvæk en mulighed til at løse problemet. Du går ind på AV Connections hjemmeside. Her så søger du efter Bose CineMate Serie 2 Modul Styreenhed. Den vælger du så. Herinde får du så muligheden for at kunne bruge dit betalingskort. Nu trykker du så på køb-knappen. Og herefter vil du inden for en rimelig tidsperiode modtage din nye controlbox, og herefter vil dit system virke igen. Det kostede dig kun 1200 kroner plus en infrarød modtager, som ikke længere fungerer efter du har ødelagt den med din loddekolbe. Velbekomme!